og især for beboerne i området her ved Himmerslev Sø, fordi det er den første hjertesti, der etableres i Køge Kommune. Hjertestien den er 3,6 km lang, og den følger en eksisterende sti rundt om Himmerslev Sø. Hvad er en hjertesti? Det er der mange, der har spurgt mig om. Og jeg vil så lige kort give en forklaring på, hvad en hjertesti er. En hjertesti, det er en afmærket sti, der går gennem det åbne land, skoven, langs vandet ved en sø eller i byen. Langs stien er der som hovedregel opsat særlige skilte med Hjerteforeningens logo, der viser, at denne sti er etableret, og det er den her i samarbejde med Hjerteforeningen. Stierne giver danskerne mulighed for at være aktive og dyrke motion året rundt og tæt ved hjemmet. Stierne er også et socialt samlingspunkt, hvor det er muligt at mødes med familie og venner. Og så skal jeg lige sige, at stierne de kan selvfølgelig anvendes af alle, og det kommer jeg lidt senere tilbage til.